værste vold. Jeg vil ikke vågne op lørdag morgen og så læse, at der er en hest, der ligger død, fordi den er blevet skåret i. Mennesker kan gøre de mest forfærdelige ting, også ved dyr. Det ville have en betydning, hvis man havde en bestemmelse i straffeloven, hvor man kriminaliserede overtrædelse af dyrevelfærdslovgivningen. Jeg synes ikke, der er nogen dyremishandlingssager, der bliver taget seriøst nok. En hest blev i weekenden skåret og mistet. Skader på hoppens kønsdele, som formentlig er lavet med en kniv. Der er nogen her, når vi ikke er her. Hvem kommer her? Hvem er det, der holder øje med os? Jeg synes ikke, jeg kan mere. Hvis man kan skære en hest, hvad kan man så finde på at gøre? Jeg har hesten med min datter på 26. Vi har 6 styks, som vi har på det her opstillingssted, hvor vi næsten føler, det er vores eget. Og det er vores frirum. Man siger, at man tager en time i stallen til gemalen, og så ved han godt, at man først kommer hjem 4 timer senere. Det er her, man kan få lov til at være glad og bare hygge sig og glemme lidt alt hverdagens tumult. Og vi synes, hesten her har et godt liv. Hvilket var fantastisk. Eides, hun er en islænder, en bestemt dame. Jeg er en nervøs rytter, jeg har faktisk rideangst, men hun har lært mig at turde sidde på en hest. Når hun har været syg eller skadet, så har der været kampgejst. Altså, hun havde en gaffelbåndsskade og en seneskade, hvor vi er kommet, hvor hun ikke kunne gå på benet, men alligevel valgte at gå, og vi har trænet og trænet og trænet. Altså, hun er den, der har gjort, at man har fået et smil. Ja. Den 25. oktober, jeg ligger faktisk syg derhjemme med influenza. Jeg er på arbejde. Jeg skal faktisk lave mad til en fødselsdag for nogle masters, da jeg får en opringning af en Lis, der står opstalt hernede. At Eides ikke ser godt ud. Og der ringer min mor til mig. Da jeg ikke kan forlade, fordi at jeg skal lave det her mad. Så jeg kører jo herned, og jeg kan se allerede, da jeg kommer derop, at Eides er smurt ind i blod på begge bagben. Så alarmklokkerne ringer, der er noget galt. Mens jeg ringer til dyrlægen, der prøver jeg at få hende med ned at gå. Eller jeg prøver at få hende til at gå, og hun er næsten i sådan en form for choktilstand. Altså hun vil slet ikke gå, hun vil ikke flytte sig. På det tidspunkt ved jeg ikke noget om, hvor slemt det er, eller hvordan det ser ud. Før Maja, hun ringer og siger, at der er ringet til dyrlæge, fordi det er rigtig skidt. Jeg har ikke set en hest haft så ondt før, og jeg bliver stadigvæk ked af den dag i dag. Over at se en hest, der er så ondt. Ja, altså dyrlægen møder os halvvejs op på stien herop. Jeg kan godt se, at de har en hest, der er skrækslagende for mig, og som overhovedet ikke vil snakke med mig. Hun sparkede ud efter mig, hun bed ud efter mig, når jeg kom tæt på. Og vi var to mænd om at fange hende, vi var to mænd om at holde hende for at give hende medicin, fordi hun var så bange for os i mørket derop. Det er ikke normalt. Sådan er hun ikke, og sådan plejer hun ikke at være, og sådan har hun aldrig nogensinde været. Hun er den, der kommer og brummer, når jeg kalder og råber muse. Hun kom slet ikke. Hun holdt sig langt væk. Og så ved jeg godt, at så er det rigtig slemt. Og så ringede jeg til politiet for at høre, hvordan jeg skulle forholde mig. Heste kan jo få tarmslyngen eller springe noget ind i maven, så det er faktisk det, jeg tror, at hun har gjort. Altså, jeg får først opringen efter nogle timer, efter at dyrlægen er færdig, at det var ikke sådan, det var. Hej, Mushi. Sådan cirka, hvor ham der, han står lige nu, den lille brune der, der fandt vi jo hende stående. Det her, det er snitsåret på benet. Ret tydeligt at se det også. Her kan man se, der ligger blod rundt om. Og så har vi hendes bagben, hvor man kan se, der er løbet blod ned langs med her. Her ligger der også blod rundt om.
Der kan man se, at det ligesom har bare fået lov at stå og løbe ned ad bagvenen. Og skamlæben får vi syet op på plads. Det tager 10 stæng. Og så bliver jeg enig med mig selv om at gå hele folden rundt for at tjekke, at der ikke var et sted, hun måske havde kløet sig eller sættet fast eller reddet sig på. Men der var ikke noget at finde. Det var kun der, hvor hun stod. På det tidspunkt, der tænker, altså, at det er på folden. Og det er jo ikke ens første tanke, at nogen kan finde på at gå ind og gøre ens hest noget. Hun var jo selv i tvivl i dyrlægen også, og man vil jo ikke tænke det værste. Det gør man jo aldrig. Man kan jo ikke forestille sig, at nogen der kunne finde på at gå op og gøre sådan noget. Ja, vi hører første gang om, der er sket noget nede i Voldtofte tilbage i oktober, hvor en borger ringer ind og fortæller om nogle oplevelser, der har været dernede. Man er faktisk i tvivl om, hvad man har oplevet, og det forstår jeg udmærket som hesteejer, så har man jo ikke i sin vildeste fantasi indtrykket af, hvad det her kan være. Så man er enig om, at man forsøger sig frem dernede med noget yderlig overvågning og noget andet. Det, man plejer at sige som criminal profiler, det er, jo mere information, jo mere kan man sige. Jeg hedder Florence McLean, jeg er psykolog og specialist i psykoterapi og børneneuropsykologi, og så er jeg uddannet criminal profiler. Criminal profiling, det er en metode, hvor man faktisk ud fra gerningsstedsbilleder, victimologi, alt muligt information omkring den sag, der er sket, der går man ind som profiler og prøver at analysere på sagen og finde ud af, hvilken type person kunne have begået den her gerning. Er det her mennesker, der har gjort det? Og hvis det er mennesker, der har gjort det, kunne det så være den samme, der har gjort det ved de forskellige sager? Når folk har en lyst til at mishandle dyr, det stopper ikke bare. Mennesker kan gøre de mest forfærdelige ting, også ved dyr. Om søndagen, der fodrer mig og mig, og da vi er færdige, ja, søndag aften kl. 6:30, det er blevet mørkt, og der er meget, meget diset op på folk, sidder vi i stallen. Og blev enige, at vi kunne lige drikke det sidste af vores øl, og ja, lige hygge, inden vi tog hjem. Folk, der begår den her type forbrydelser, skal vide noget omkring heste. Det er faktisk ret vigtigt, at man er nødt til på en eller anden måde at have en eller anden form for information eller viden. Vores yderhegn er sådan et stoltrådet hegn, der skal holde rådyrene ude, så det siger en bestemt lyd, når man tager i ledhåndtagene. Og når vi sidder bare to mennesker her i stallen, så er der meget stille, og når det er helt mørkt, så kan man høre alt. Den anden ting, der også er vigtigt, det er, at det er folk, der er virkelig determineret. De har besluttet sig for, at det er det, de skal gøre. Og så hører vi det der lyd på hegnet. Og så går jeg op til vores ledeåbning og står bare i mørke og lytter. Og så kan jeg så høre nogen inde på vores folk. Og så råber jeg så, og da jeg så kan høre, at de løber ud, så løber jeg efter. Og råber på mig, og hun skal komme. Der ser råber min mor til mig hernede på standen af, og hun kan se, at der er nogen inde på folk. Det er ikke bare lige at tage en hest og så finde ud af tilfældigt, hvordan kan du få den bundet. Nej, du skal faktisk have en plan på forhånd. Hjernen slog fra, og det eneste jeg tænkte, det var, at de skal ikke være på vores fold, at de skal bare komme ud, og de skal ikke ind og skade nogen hest overhovedet. Jeg tænkte ikke, om de kunne skade mig, eller om det var farligt, eller hvad jeg skulle. Jeg løb bare, mens jeg råbte og skreg som en sindssyg. Jeg jagter en igennem grusgraven for enden af vores store fold, der holdt sådan en bil, og den kørte de selv. Og så står man jo der og tænker, hvad fanden skete der? Jeg er 100% sikker på, at jeg har hørt to personer løbe ud af folden den dag. Jeg blev mega bange over, at der faktisk var nogen heroppe, fordi det har jeg aldrig prøvet før. Og slet ikke, når det er mørkt. Der tror jeg, at det gik op for mig, at det her det er virkelig. Der er nogen, der ikke vil vores heste godt. Så det var et chok. Den søndag, der var det ligesom, der gik det op for mig. Hvis vi nu var taget hjem, hvad var vi så kommet til næste dag? Thank you.
Vi regner med, at der ikke sker mere. At det var en engangsforestilling, og så var det det. Desværre viste det sig så at være noget andet. Det viste sig så, at... jeg ved ikke, om man skal bruge udtryk, som om det blev lidt en leg for dem at gå herop og genere os. Heldigvis så kan man godt skræmme personen ved, at man begynder at få være opmærksom på det, og det er jo det, man skal. Kamera, lys, alle de her ting. Så er vores kamera blevet pillet ned, og vores kamera er blevet flyttet, og blevet slukket og tændt. Der har været sådan helt vildt mange forskellige ting. På billederne er der hest og hest og hest, og en solsort, og lige pludselig så står der et menneske. Og man tænker, okay, hvad laver de her? Der er nogen her, når vi ikke er her. Vi har jo hele tiden sat flere kameraer op, og sat skilte op, og sendelser op i alle ledåbningerne. Og folk, der har været hernede på alle mulige tidspunkter, og alle naboerne er blevet draget ind i det. Man har godt nok reageret på mange ting. Og så forventede vi faktisk, nu var det slut. Og så kommer en ud og skal fodre den 5. februar. Min kvinde går det. Og finder så min hest skåren i hovedet i mundvinen. I Voldtofte på Sydvestfyn, der spreder utrygheden sig blandt hesteejere. Ukendte gerningsmænd har flere gange siden oktober mishandlet eller forsøgt at mishandle heste i området. Jeg synes, jeg forstod det.